want to hurt me? Do you really want to make me cry? Fuck, jeg har det varmt. Hej. Hej. Er du med hen på træet? Ja. Hvordan går det så med din gruppe og det der? Det går fint nok. Hvad med jer? Okay, altså det er sådan lidt træls, at vi ikke kan mødes på grund af den konflikt, vi har sådan noget. Ja. Jeg håber snart, vi kan finde ud af noget sammen. Jamen altså, det bliver vi nødt til. Altså, det kunne være, at I kunne finde ud af et eller andet med, at I kunne få lov til at køre på vejen. Ja. Det kan måske finde ud af noget med et løb på vejen. Så må de andre bare ikke vide, at vi har snakket sammen om det. Nej, så mødes vi bare kl. 12 ude på vejen. Ja, så kører vi forbi hinanden. Ja, det er i orden. I morgen, ikke? Ja. Godt. Det er fucking min vej, det her! Nej, det er sgu da ikke. Det er nok mit navn, der står på den, jo. Mine kan kraftigt hurtigere end din! Så kører vi et race om en time. Okay, det er fandme i orden! Jo, man! Sådan, nu kræfter vi vores bane, mand! Ja! Hvor er det godt! Ej! Sådan! Fuck, man, det er så fucking nederen, vi har tabt. Jeg gider det ikke mere, mand. Jeg gider ikke. Jeg kan ikke finde ud af det mere. Jeg kan ikke finde ud af at bygge noget ordentligt noget. The door, looking over your shoulder, face to the floor. It was already over. They took a good look at you. They knew that you couldn't follow through. Just stood there and laughed at you. What could I do? Warm sand underneath my feet. No promises left for you to give. Fortune smiling back at me, forgetting the things that couldn't be. I pulled at your vest, but you took no notice. No, you left me to guess your desperate motives, and left here as unfamiliar